Jeg hedder Albert, og jeg er 12 år. Jeg hedder Tobias, og jeg er også 12 år. Og vi kommer fra København. Vores sang hedder Det Du Gør. Og den handler om ulykkelig kærlighed. Normalt sanger, de skriver bare om sådan kærlighed, der går godt. Sådan, ja, jeg elsker det, alt går bare godt. Men så ville vi gerne prøve noget anderledes. Og så skrev vi en ulykkelig kærlighedssang. Fordi det er ikke altid, det går lige så godt, som jeg havde. Ja. Jeg glæder mig allermest til at stå på den store scene, og så også prøve at få nogle fans, fordi det bliver også ret sjovt. Ja, og så glæder jeg mig også vildt meget til, at vi skal på turné i hele Danmark med de andre. Jeg har altid elsket CNGP, og så videre, at man selv er med, det gør det bare helt fantastisk.